Hej alle sammen, vi har en indbrudstyv. Altså. Det er en sød indbrudstyv, okay? Se, nu skal jeg vise det. Se, den stakkels lille fugl. I kan ikke se noget som helst, okay? Jeg prøver at gå ud. Jeg ved ikke, om I kan se den. Hvor er du henne? Der. Der. Der sidder den. Den er kommet her ind på en eller anden måde, og hvordan, det ved jeg ikke. Men nu prøver jeg at åbne døren, uden at skræmme den. Så den ikke flyver ind i nogle vinduer. Det er okay, lille ven. Nej, det er okay, det er okay. Hej. Hej. Hvordan er du kommet herud? Jeg vil ikke gå i panik, jeg vil kun hjælpe dig. Okay. Oh. Nej, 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 nej. Lad være med at flyve op i nogle vinduer, please. Det er okay. Oh my god. Okay, jeg tror, jeg har en idé. Vi har noget fuglemad. Og jeg vil prøve at se, om den vil have noget. For jeg ved ikke, hvor længe den har været herinde. Jeg slukker lige varmen. Så vender jeg tilbage, når jeg har noget fuglemad til den. Nu har jeg noget, og det er ikke helt frossen endnu. Så jeg kan drysse noget ned på jorden. Og give den det. Jeg kan se, hvor den er henne. Jeg ved faktisk ikke, hvor den er henne. Lille fugl. Hallo? Jeg får gå langsomt ud, så jeg ikke skræmmer den. Jeg kan høre den. Jeg kan ikke se den. Okay, jeg ved ikke, hvor den er henne. Jeg må prøve at finde den. Hvad hvis den sidder fast et eller andet sted? Åh, den må være så bange. Kan I se den? Jeg kan nærmest ikke se noget. Jeg kan ikke. Jeg kan være, den er kommet ud, men hvad hvis den sidder fast et eller andet sted? Hvor den ikke her i, vel? Oh my god, den fløj over mit hoved. Åh, oh, pas på, pas på, pas på. Pas på, lille ven. Åh, oh, lille skat da. Okay, den er stadig herinde. Jeg tror, jeg har en idé. Det er okay, du kan bare blive siddende derovre. Jeg hader, når, hvordan er du overhovedet kommet herind? Far, min far har lukket alting. Det forstår jeg ikke. Nå, jeg håber, du flyver derover og tager noget med. Så går jeg ind igen. Og du kan bare blive siddende deroppe, og lad være med at flyve ind over vinduet, please. Okay. Jeg tror, jeg har en idé. Hvis nu jeg stiller mit kamera et eller andet sted herude, så kan jeg se. Fordi den kan se, at jeg stiger på den lige nu. Så jeg prøver at gå ind og hente det. Enten stille det ved vinduet, eller på der. Så kan I se, hvis den flyver ned og tager noget at spise. Ja, lad os gøre det. Jeg ved ikke, hvor den blev af. Igen. Oh my god, jeg fik et chok. Jeg vil gerne have den ud ved sikkerhed. Jeg har ingen tom rundt af hende. Jeg filmer igen, når jeg ser den. Se. Hvor fanden er den nu af? Jamen, den er fandme god, den her fugl her. Vil jeg gerne sige. Det er den altså virkelig god til. Det er at gemme sig. Ellers er jeg bare en idiot til at finde den. Oh my god, fugl. Det er okay.
okay, det er okay, det er okay, det er okay. Oh, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Sådan fucking Spider-Man, mand.